Roskilde har flere gamle virksomheder, og Kanal Roskilde besøger i dag en af dem, nemlig guldsmed Andersen og Enig, der har ligget her siden 1891. Med os har vi så guldsmed Henrik Enig, og lad os rejse tilbage i tiden og høre, hvordan det hele begyndte. For det var vist lidt af en tilfældighed, at virksomheden begyndte her i Roskilde, var det ikke? Jo, det er helt rigtigt. Det var det. Guldsmed Andersen blev udlært inde i København og var på vej på valsen. Han skulle ud og se hele verden. Og så stopper han i Roskilde, og så fandt han Anna Enig. De havde det jo godt sammen og havde nogle gode fester, de gik til. Og hun har blandt andet lavet en lille dagbog, hvor hun har skrevet de her forskellige ting i. Og i dagbogen der står der også, at de ventede sig et lille barn, lille Christian, men døde kort tid efter fødslen, og de fik så ikke andre børn. Men han mødte altså Anna, og det stoppede så rejsen ud i den store verden. Ja, det gjorde det. Han nåede 30 km. Ja, cirka. og så startede han jo forretning i Roskilde her, og faldt godt til. Ja. Og mange sagde, at han var en tosset rad. Startede i den lille, snævre, skumle gade. Men det gik jo meget godt. Og da så han lidt sen alder blev syg, så måtte han jo hidkalde hjælp, og der kom min farfar så ind i billedet. Ja. Willy Dusinius Enig, han var det 12. barn. Dengang fik man jo mange børn. Ja, det gjorde man. Men der faldt jo også mange bort jo. Ja, det gjorde der undervejs. Det var det, og så overtog det han jo, og de lavede et generationsskifte, hvor at min farfar røg ind som anpartshaver i virksomheden. De flyttede så samtidig ind ovenover forretningen i en lille lejlighed, der var deroppe. Og Guldsmed Andersen købte så en ejendom og flyttede ud i den og boede i. Hvordan kunne det egentlig være nu? Han kom til Roskilde og slog sig ned og fik kone og barn og det hele. Hvordan kan man finansiere sådan noget, når man er på vej på valsen? Ja, men det var også lidt vanskeligt. Men bankerne var jo forholdsvis venlige. Ja, det var det. Det var det. Mange ting, det laver man jo selv. Sågar som sådan noget som værktøj, det laver man jo i hånden. Fordi arbejdsløn, det var jo ingenting. Det var materialerne, der kostede. Og som du kan se der, så har jeg jo taget en lille ting frem der, som Guldsmed Andersen har lavet. Sådan et knopstempel her, man bruger til at lave kugler med. Det har han siddet og formet i hånden, siddet filet og smævlet i alle de her forskellige former. Det har været vanvittigt stort arbejde. Det har taget mange timer, men det betød ingenting. I dag der får man så noget færdigt. Ja, ja, klart. Ikke? Og det kan slet ikke betale sig at begynde at lave sådan noget i hånden. Men han kunne. Han kunne, og han gjorde det. Ja, og han havde simpelthen den baggrund, der skulle til, fordi det er ikke noget, man bare lige gør fra dag til dag. Eller helt sikkert. Lynhurtigt lærer. Og dengang, så var det jo meget, det var jo korpus, det var sølvbestik, det var det, man solgte. Ja. Sådan noget som forlovelsesringen, det lå i et lille hjørne. Altså smykker, det var en meget lille del af det. Mm-hmm. Det var det, man brugte, det var kaffekander og bestik. Det var det handlede om. Det var det, man lavede, og det, man solgte. Og det var alt sammen metalarbejde, fordi... Alt sammen lavet i hånden. Ja, kaffekander i guld, det har nok ikke været det mest almindelige. Nej, det var jo sølv. Ja, det var sølv. Eller i messing, der så var på sølv, ikke? Ja. Nu fik han succes med sin forretning. Ja. Hvordan har han brugt sig, ved du om det? Jamen, han var jo en dygtig håndværker. Ja. Rigtig dygtig håndværker. Og man kendte ikke rigtig til sådan noget i Roskilde dengang. Og så derfor så ret hurtigt, så kom han til og fik nogle gode kunder og nogle trofaste kunder. Og så samtidig, så hvis der var nogle forlovelser, eller man skulle giftes sådan noget, så var det meget anonymt at gå ned i den lille gade og få det klaret dernede med at få købt ringene. Det var altså lidt af en hemmelighed. Så det var sådan... Han havde godt fat i det der. Ja. Ja.
Han havde flair for det simpelthen. Det havde han i hvert fald. Men det er sådan, når ungen de gik ned for at forlove sig også, uden at hun var gravid. Ja. Er det så sådan lidt af en hemmelighed? Jo, det ville man jo nogle gange gerne holde lidt hemmeligt, ja. Ikke? Ja. Så. Nu blev hun jo altså gravid, men der skete jo en tragedie dengang, da barnet kom til verden. Ja, det er rigtigt. Hvor længe levede det? Det ved vi ikke. Ikke, fordi det hele det var meget mystisk. Ja. Vi fandt faktisk ud af det, fordi vi skulle renovere første salen. Og inde i skunken, der lå hendes brudekjole og hendes brudesko, sammen med den her meget fine håndsicilerede dagbog. Hvor hun havde skrevet om alle de her gode fester, de var til, og små digte havde hun skrevet. Mm-hmm. Og så skrev hun det her med, at de måtte gifte sig i al hast, og de ventede lille Christian. Ja. Og så skrev hun så, at lille Christian døde, og så blev bogen færdig. Klappet sammen. Ja. Blev der ikke skrevet mere. Ja, jo for... Det, at blive gravid, før præsten havde givet sin velsignelse. Det var jo meget uhørt dengang. Meget forfærdeligt. Ja, det var det. Det var en skam. Ja. Det var en skam. Og det var en tragedie også for kvinden, fordi hvis manden nu rendte sin vej, så havde hun ingenting. Nemlig. Anden barnet. Og det var også derfor, det blev holdt hemmeligt. Ja. Fordi der var ikke nogen, der skulle vide noget om det. Nej. Og ikke engang min faster, som var meget interesseret historisk-mæssigt, vidste noget om det. Ja, det gjorde hun ikke. Hun vidste ingenting om det, og det var kun på grund af den dagbog, vi fandt ud af. Ja. Så det var ikke kun kærligheden, der stoppede ham i Roskilde. Mm-hmm. Det var altså også en forpligtelse, ikke? Det var også den forpligtelse, ja. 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 Men forretningen, den fortsatte jo. Ja, min farfar, han tog over. Ja, din farfar tog over. Og hvad hed han så? Han hed Ville Dusinius Eni. Dusinius Eni. 12. barn, ja. 12. barn. Ja. Det var nogle ordentlige familier, de lavede dengang. Ja, det var det. Det må man sige. Og det var jo også fordi, at der var mange, der faldt bort. Ja, det var det. Det var det jo. Ellers havde vi været mange flere her i Danmark, end vi kunne købe. Det er helt sikkert. Helt sikkert. Ja. Men nu han kom med der, blev han så kompagnon med det samme? Eller? Det gjorde han. Det gjorde han? Ja. Fordi at Andersen kunne jo godt se, hvilken retning det gik. Ja. Altså hans sygdom, det var skidt. Ja. Så det var mere at få en til at overtage hende far. Ja, vel ja. Og min farfar, han var... Det er jo en lidt sjov historie, fordi min farfar skulle jo også ud og låne nogle penge. Ja. Til ligesom at kunne komme ind i den her forretning. Og en af bankdirektøren dengang, det var Stigård. H.H. Stigård. Ja. Og min farfar gik derop og spurgte, om han kunne låne nogle penge. Efter lang snak og sådan noget, fandt han jo ud af Stigård, at min farfar, han var KFK, eller KFM-spejder. Jamen. Og det var jo ikke så godt. Ikke, fordi de havde jo en spejdergruppe i Roskilde. Ja. Så KFM-spejder, de skulle ikke til Roskilde. Men senere så har de jo altså haft et fantastisk samarbejde, Stigård og min farfar. Ja. Og sågar til Stigårds 60-års fødselsdag, der holder min farfar en blindende tale. Mm-hmm. Og det er det her afslagsbrev, som Stigård havde skrevet til min farfar. Det bliver afleveret til Stigård. Værsgo. Sådan. Så er det viskerent. Ja. Ja. Jo, for det var jo ikke altid. Man ser jo gerne, at bankerne de lånte en paraply ud, når det var solskin, og så ville han tilbage i regnvejr. Ja. Og var det ikke sådan ellers, at når man var gudsmed, så var der en ret stor status i at være der? Helt klart. Og det hjalp noget på det? Helt klart. Men så er det med spejderne. Men det med spejderne, det var ikke godt. Nej. Så. Nej, men de sad også i, min farfar sad med i menighedsrådet. Ja. Og der sad Stigård også. Ja. Nå ja, det er og de havde et fantastisk samarbejde. Ja. Blandt andet var de med til at bygge kapellet ude på Østerkirkegård. Ja. Og hvis man faktisk den dag i dag går ind af præstedøren, der er lige til højre, når man kommer ind i kapellet, der står på døren, på bagsiden af døren, der er der et skilt, hvor der står alle dem, der var med i udvalget dengang. Ja, vel, ja. Og der står min farfar, der står Lars Stigård, han var formand, så... Ja. Så de var jo tunge til at skulle også arbejde sammen, ikke? Ja, det er klart. Men selv de to kunne jo ikke blive ved i en uendelighed. Nej, det er rigtigt. Så din far kom til. Det gjorde han. Ja. Det gjorde han, og nu skal jeg lige tænke mig rigtig godt om, fordi min far...
han er jo ikke ville være guldsmed, eller det vil sige, han blev aldrig spurgt. Nej, det var bare sådan en Min farfar kom til ham, og så sagde han, jeg har fundet læreplads til dig. Nå, som hvad, sagde min far? Ja, som guldsmed selvfølgelig. Mm. Så min far, han kom ind hos Jørgen Larsen, inde i København, inde i Baron Bondens gård. Mm-hmm. Deroppe på første sal, der lå der en stor guldsmed virksomhed, der hed Jørgen Larsen derinde. Og da han var færdig med sin læretid, så kom han hjem. Og der gik altså ikke mere end et par år herhjemme, før så døde min farfar. Aha, og så var det hans alene. Og så var det min far, der sad alene med virksomheden. Ja. Så det var hårdt for min far. Ja, det tror jeg. Men han blev en meget anerkendt guldsmed her i Roskilde, kan jeg forstå. Min farfar? Ja, din far. Ja, min farfar gjorde sørme også. Ja. Min farfar var meget kendt i byen for at læse historier for børnene. Nå, det var han. Ja, og der er sågar mange, der har kommet i forretningen og spurgt, hvordan den gamle guldsmed Andersen, eller undskyld, guldsmed Eni, hvordan det gik med ham, og ja, de havde nydt som børn og hørt ham læse. Mm. Det var han skulle være helt fantastisk til. Ved du, hvad han læste højt for dem så? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Ja. Jeg ved det ikke, fordi min farfar døde jo altså 2 år før, der blev tænkt på mig. Ja, okay. Så jeg har desværre aldrig nået at kende ham. Men din far kom til, og det gjorde han. Han blev en høj skatteguldsmed her i byen. Ja, det gjorde han. Og han lavede mange prestigefyldte projekter, og hvad var et af de helt store? Ja, det helt store, det var jo nok borgmesterkæden. Ja. Fordi han fik jo en henvendelse, min far, fra, jeg tror det var Frank Birkebæk dengang. Ja. Eller også var det Grimsted, ja. Om det var noget, at man kunne lave. Og min far sagde, ja, det er selvfølgelig. Og så allerede dengang, der havde vi sådan lidt samarbejde med Jørgen Brandkilde, tegneren. Ja. Og Jørgen og min far og Lotte Fang gik jo så i gang. Ja. Og dengang havde vi så også en guldsmed på værkstedet, der hed Egon Nielsen. Som faktisk nåede at være hernede i 60 år. Tak skal du have. Han nåede at blive 75 år, inden han stoppede hernede. Mm-hmm. Og jamen, den gruppe gik i gang med at designe borgmesterkæden. Og mange af de ting, som var vigtige, det var ting for Roskilde. Ting, der havde betydning for Roskilde, der skulle med på den her borgmesterkæde. Og nu har du mange af tingene liggende der foran dig. Blandt andet, så den her. Det er jo sejlet, der er på borgmesterkæden, ja, foran. Og den her, det er domkirkens første sejl. Ja, okay. Og så har vi alle de her led, der faktisk danner selve kæden. Og de her led, de stammer op fra Trollernes Kapel, op i Roskilde Domkirke. Og min far havde lidt problemer med at designe den her. Fordi når man sidder herhjemme på værkstedet og skal forme sådan en, så er det ikke altid lige geometrien, den passer. Så er man nødt til at tage en smut op i domkirken for at se, hvordan er det i virkeligheden. Og det, der er meget spændende, det er, at man kan se, at den går faktisk ikke fra hjørne til hjørne, men den går faktisk forbi hjørnet og rundt. Det vil sige, at de der firkanter, der i midten, de bliver sådan lidt flade, ikke helt firkantet. Nej, lidt skæv i det. Lidt skæv i det. Ja, parallelogrammer. Ja. Nærmest. Og sandsynligvis er der en god forklaring rent smedemæssigt. Men rent guldsmedemæssigt er der ikke nogen god forklaring. Nej. Så det tog lidt tid, men når man så havde modellen, ja, så var det jo bare at få støbt dem. Ja, ja, klart. Og dem er der en del af på borgmesterkæden. Ja. I forskellige størrelser. Hvordan støber man så sådan noget kompliceret noget som det her? Sådan noget som det her, der bliver lavet aftryk i en gummiform. Ja. Og den gummiform, der putter man voks ned i, som man sprøjter ned i varm tilstand. Og voksen, de modeller af voksen, sætter man op på et træ. Og det træ, det støber man så i noget gips. Og så varmer man gipsen forsigtigt op og hælder voksen ud. Så har du faktisk grundformen, du kan støbe i. Ja, hvad? Det var mange enkel procedurer der. Man skal jo passe på, at man ikke forventer, som om det var et stempel. Ja, men det er det bestemt ikke. Bestemt. Det er en større proces. Ja, det kan jeg levende forestille mig. Det kan jeg. Nu Lotte Fang var involveret i det. Hun har jo
Roskildes store historiker. Ja, det er hun. Og hun kommer med mange input. Ja, det gjorde hun i hvert fald. Ja. Og mange af de ting, som de lå lige til højre benene. Ja. Vikingeskibe, og så var der jo domkirken. Mm, den var jo god repræsenteret, ikke? Og selvfølgelig også Ruk. Ja. Der var Maglekilde. Neptunhoved med vandet, der løber ud af munden, som er helt nede på Maglekildebakken. Hvad var der mere? Så var der jernbanestationen. Ja. Den havde jo også rent vores familiemæssigt en stor betydning. Man må jo gå ud fra Andersen, han kom den retning. Ja, det skulle være. Ja, det var med jernbanen. Ja, forhåbentlig da. Ja. Så hun kom med nogle rigtig gode input. Og så havde vi jo Jørgen Brandkilde til at forme de her ting. Ja, han kunne tegne tingene. Han kunne tegne, men han kunne også forme dem. Han kunne også forme dem, ja. Han brugte et materiale, der hed plastalina. Ja. Det var sådan noget modellervokslignende noget. Ja. Og det sad han hernede på værkstedet hernede og formede det. Ja. Og så støbte vi så efter det. Fint. Javel, ja. Så det er virkelig nogle af topkunstnerne i Roskilde, hvem det nu er, forfattere eller... Det var en sjov tid. Det var en sjov tid. Og guldsmed selvfølgelig. Men det var en stor ære for min far at få lov til at lave den. Og det var jo et trækplaster også for selve forretningen, fordi i takt med, at vi fik lavet på borgmesterkæden, så blev det lagt ud i vinduet. Ja. Så byens borgere, de kunne komme og se. Efterhånden som den voksede. Ja, og det var jo også byens borgere, der samlede ind til den her kæde. Ja, det var dem, der betalte det. Det var dem, der betalte det. Ja. Det blev ikke taget af kommunekassen. Nej, nej. Det var simpelthen byens borgere, der forærede den. Ja. Det var det. Så det var et af de helt store opgaver, han havde. Det var en af de helt store, ja. Det var det. Og en af de rigtig sjove. Så nu kommer vi til dig, og det var slet ikke meningen. Du ville slet ikke være guldsmed. Nej, nej, nej. Det ville du ikke. Min far, han spurgte mig jo ikke, hvad jeg ville. Det gjorde han ikke. Men det gjorde han ikke. Nej, og havde han spurgt, så havde han nok sagt nej. Ja. Fordi som barn, der var jeg jo med på alle de her messer, guldsmedmesser, der var, ikke? Og de rejsende, de kom jo mig i møde og sagde, nå, der kommer den næste generation. Så til sidst, der hang det mig jo langt ud af halsen. Det kan jeg godt forstå. Så jeg skulle ikke være guldsmed. Nej. Så jeg gik i lære som elektronikmekaniker. Ja. Og som faktisk var min store hobby. Ja. Og faktisk stadigvæk er. Mm-hmm. Så var i en lille virksomhed nede i Karlstrup. Ja. Startede med at være to mand. Chefen og mig. Og så voksede den. Og vi nåede til sidst at være 20 mand dernede. Det var meget. Ja. Men som jeg så også sagde med ham Igor Nielsen her, der var på værkstedet i 60 år. Han meddelte min far et år i forvejen, inden han skulle have 60 års jubilæum. For han var typen, han kunne ikke lide de der receptioner, han kunne ikke lide fester og sådan noget. Jo, fester kunne han godt lide, bare det ikke var ham, det drejede sig om. Okay. Ja. Så, han sagde op et år i forvejen og sagde, nu vil han ikke længere. Så min far, han stod i den situation, at enten skulle han lukke værkstedet, eller også skulle han finde på en anden løsning. Og så følte du trykket? Og jeg følte ikke trykket, men jeg tænkte, hvis det skulle være, så skulle jeg da prøve det. Ja. Så jeg lavede en aftale med min far, at tre måneder, prøver jeg at se, om det er noget for mig. Og da de der tre måneder, de var gået, så sagde jeg, jamen, det er så... det, jeg skal. Så ved du godt alligevel. Ja, og så kan jeg lige så godt få ind og overtage samtidig. Ja. Jo, men det var da noget at sige op i det firma, så at få en 3 måneders prøvetid. Fordi, det var da flot. Det var flot, at man kunne få lov til det. Ja. Ja, det var det. Ja. Men hvis du nu havde fundet ud af, at det ikke var noget for dig, så stod du lige pludselig uden noget. Ja, men det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Det er selvfølgelig rigtigt. Men ved du hvad, når man er de der 25 år, ikke, og så det hele står åbent for en, ikke? Ja. Som elektronikmekaniker, hvad havde du så som speciale? Der var vel lidt. Ja, men jeg havde faktisk en god position til sidst. Ja. Jeg sad som udviklingschef. Ja. Og vi lavede dengang mange produkter til computerudstyr, til PC'er, og vi var meget langt fremme. Mm-hmm. Vi lavede talegenkendelseskort og som et indstiksmodul i de her computere. Ja, vel, ja. Og mange af de projekter var jo finansieret ved, at det var studerende, som kom, og så ville de gerne lave et eller andet som et projekt. Og så stod jeg og skulle hjælpe dem i gang. Ja, ja. Komme med de rigtige programmer, de kunne designe printplader med og tegne diagrammer. Og
Ja, det er rigtig nørklearbejde, design og printplade. Ja, ja, og programmerne, oversættelsesprogrammer til at skrive de her programmer med, ikke? Ja, ja. Det skulle jo også hjælpe dem i gang med, ikke? Det er noget temmelig kompliceret noget. Det var det, men det kan jeg jo bruge i dag jo, ja, som ja, min hobby. Det kan du da. Men så kom du i lære endnu en gang. Ja, ja, så startede vi forfra. Ja. Så efter at have været 4 år i lære som elektronikmekaniker, ja, så tog vi lige 4 år til, ikke? Som guldsmed. Ja, ja. Og det, der var sjovt, da jeg startede på skolen, på guldsmedskolen, der troede jeg jo, at jeg var den ældste. Og det viser sig faktisk, inden for guldsmedbranchen, der er man altså godt oppe i årene, når man begynder sådan at vælge den. Nå, er man det? Ja. Hvad ligger det i? Jamen, det ligger i, at man måske har prøvet noget andet, og måske ja, måske skal have lidt hår på brystet, inden man går i gang. Ja. Netop fordi så, det er sådan noget rigtig, hvad skal vi sige, finmekanisk arbejde. Nemlig. Fint smedarbejde. Og men fra at gå fra noget, hvor man producerede i mange eksemplarer, og måske ikke kendte den kunde, nu tænker jeg inden for elektronik, ja, og så komme til guldsmedfaget, hvor kunden står ude for retningen, man går ud og snakker med kunden, man laver tegninger, man går ud og snakker igen med kunden, man producerer det, får lov til at udlevere det til kunden, og se glæden i kundens øjne. Mm-hmm. Det er noget helt andet. Det, man føler sig meget mere i kontakt med ens kunder, end det andet. Det gnister ikke helt så meget i øjnene. Bare produktion, ikke? Så ja, det gnister ikke helt så meget i øjnene, når man ser computerprogrammer. Nej, og dog, nej. Måske. Nej, det er ikke det så. Nej, slet ikke. Slet ikke. Ja. Og det er jo håndværk. Det er det, ja. Selvom elektronik, der sidder du også og lodder. Ja. Men det er på en helt anden måde. Åh oh, ja. Og i dag, der er der ikke nogen, der sidder og lodder i hånden. Nej, det er på maskinen alt sammen i dag. Det er det da ikke. Så. Men nu blev du guldsmed, lærling. Ja. Og så blev du også guldsmed og kom til at arbejde sammen med dine forældre i firmaet. Ja, og det var nemlig også derfor, det var godt, jeg havde prøvet noget andet først. Ja. Jeg tror aldrig, det er gået. At komme tilbage og så arbejde sammen med sin mor og far, ikke? Ja. Og så, nej, men det var godt. Det var faktisk rigtig godt. Og min far, han var en blinde lærermester. Ja. Selvom min far havde haft den her guldsmed siddende på værkstedet igennem så mange år, og selv måske ligesom havde sluppet tøjlerne lidt herud til, for at klare forretningen og regnskaberne, ja, så havde han ikke glemt det gamle håndværk. Han kunne stadigvæk. Og han kunne stadigvæk de her gamle tricks og fiduser. Ja. Og som min far han også sagde til mig, jamen Henrik, når du arbejder med tingene, du skal føle det. Jeg kan ikke fortælle dig, hvad der er det rigtige at gøre. Jeg kan bare sige til dig, jeg ville have gjort sådan, men du skal selv føle, når du filer, når du saver og når du smavler, hvad der ligger bedst til dig. Ja. Du skal finde din egen procedure. Rytme og procedure. Ja, rigtigt. Lige præcis. Og jamen, det tager jo tid sådan noget. Hvor lang tid tog så sådan en uddannelse? Det tager 4 år. Det tager 4 år. Ja. Så fik du et svendbrev. Ja, det gjorde jeg. Ja, ja, ja. Og ja, jeg var så glad for, at jeg bestod. Ja, ja. Ikke? Så der gik jo så en måneds tid, så fik min far et brev. Ja. Og jeg husker lige så tydeligt. Min far, han sad lige derovre, tog brevet og læste op. Og jeg kunne godt mærke, at der var noget højtideligt, fordi han havde jo sørget for, at hele personalet var herude. Og så læser han op, ja, at jeg havde fået, så hvad der svarede til, en bronzemedalje. Nå, ja. Og jeg kiggede på ham og sagde, far, du laver fis med mig. Det passer ja, da ikke. Ja. Og det er altså ganske rigtigt, og han viste mig brevet. Det var god nok. Ja. Er så det er nemlig den, vi har der. Og det var Københavns guldsmedlag, der gav den dengang. Ja. Men fik du så stukket et specielt svendestykke ud, du skulle lave, altså sådan praktisk? Ja. Ja, og det har jeg faktisk. Og jeg bruger det faktisk. Ja. Så nu er det godt, at jeg skramler lidt her. Det lever med. Ja, det hører med til håndværket. Ja. Nu skal vi se, om vi finder den anden. Og den ligger herinde i stedet. Der. Men vi skulle lave manchetknapper. Ja vel. Og det er sådan en som den her. Ja. Vi fik en stang guld. Ja. Mm-hmm. Og så er der altså bare gået i gang. Sådan. Og så en fil. Ja, og så selvfølgelig en fil. Ja, det er klart. Og lodeapparat.
Men hver eneste af de her stænger er filet enkeltvis. Skal du have? Ja. Ja, du får lov til at se ind. Ja. Øj, det er flot. Ja. Og låget sammen, både i top og i bund. Ja. Og det er en fast opgave. Ja, det er en fast opgave. Ja. Og det er også derfor, at der er mange, der spørger, jamen, vil der uddele guldmedalje? Ja. Nej, det gør der ikke. Fordi du kan ikke lave noget ekstraordinært ved en fast opgave. Nej, det er nok rigtigt, ja. Så sølvmedalje er det højeste, man kan få. Ja, for godt udført arbejde. Guldmedalje, det er så, hvis man har brugt den ekstraordinært kreativt. Ja. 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 Så, det var, og som sagt, jeg går med dem. Ja. Når jeg sådan til pænt brug, så har jeg dem på. Ja, klart. Klart, det vil jeg da så også gøre. Jo. Men på et tidspunkt, så skulle der foretages et generationsskifte. Og der var du jo så selvskrevet. Ja, og jeg mener faktisk, det skete året efter. Ja. At så blev vi enige om, så kunne vi lige så godt få det klaret. Ja. Og der lavede vi så en 10-årig aftale, hvor jeg så langsomt betalte mig ind i firmaet. Ja. Det vil sige, at jeg skulle ikke ud og låne de store penge for at købe mig ind i virksomheden. Det er en rigtig god begyndelse, når man det var det. Det var nemlig en rigtig god start. Og på det tidspunkt, der boede jeg jo allerede ovenpå forretningen. Ja. Så jeg havde jo tæt på arbejde. Ja. Så, ja. Så fik du jo kone, og I har børn, men ja. Er de interesserede altså, i at overtage? Det er jo så dejligt, at min kone er jo og hjælper mig her jo. Ja. Så jo, og hun var faktisk... efter allerede et år var hun med. Ja, det var hurtigt. Ja. Og hvilken kapacitet hjælper hun så? Hun klarer forretningen og er vores direktør i virksomheden her. Fordi det er ude i forretningen, det vigtigste foregår. Ja, selvfølgelig. Og når man er direktør, så er det derude, man skal være synlig. Ja, det er klart. Og derfor er hun derude. Det lyder godt. Ja. Ja. Og hun klarer vel også en del af det administrative, kunne tænke mig. Det klarer hun også, ja. Ja. Det er jo netop det, som mange håndværkere de mangler. Det er en, der står bag ved at lave det administrative papirarbejde. Og det er jo ikke det, der er det sjoveste. Ja. Det er jo håndværket, der er det sjoveste. Det er håndværket, der er det sjove, ja. Men nu har I jo børn, men er der nogen af dem, der vil være med til sådan et generationsskifte senere hen, tror du? Ikke PT. Ikke PT? Nej. Nej. Der er ikke rigtig nogen, der er interesseret. Ja. Det er der ikke. Men der er måske chancer, for nu har jeg fået et barnebarn jo. Okay. Det vil sige, der er barnebarn, der er 4 år. Ja. Så man ved jo aldrig. Man ved aldrig. Nej. Man ved aldrig, springer så en generation over. Ja, det kan man sige. Lad os se, der er mange år til at vide. Men jeg vil jo heller ikke fra starten jo. Nej, det er der også. Nej. Så det kan være et af dine børn venner. Man ved det ikke. Ja. Man ved det ikke. Kommer tilbage. Hvad laver de nu? Er det noget, der er beslægtet med det her, eller hvad? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Nej. Så... Lad os se, om de ikke bliver interesseret i det. Det ved man aldrig. Nej. Som sagt er der jo barnebarnet. Ja.